Hej Preben, hvad laver du lige nu? Lige nu der er jeg ved at lave en havheksekjole færdig til Kirsten, som er en af havheksene. Der skal lidt mere kappe på, så der er nogle flere lag, Ja. så hun ligner en rigtig heks. Okay. Ja. Ja. Hvad har din rolle været i den her teaterkoncert, som vi arbejder på lige nu? Jeg har været sådan lidt instruktør og instrueret 2 scener. Ja. Så har jeg altså været lidt kostymeansvarlig. Jeg har sådan sørget for at være med til at lave nogle af havheksenes kostymer. Givet dem idéer. Og så har jeg... Hvordan er de blevet, de der kostymer? De er blevet ret fede. Sådan. Og så har jeg også lavet mit eget kostume. Ja. Som også har været ret udfordrende, fordi at skulle få mig selv til at kunne ligne et spøgelse. Det er ret svært, synes jeg. Ja. Okay. Hvordan har du oplevet det der med at være instruktør? Det har været meget sjovt. Det har også været udfordrende, fordi at da jeg skulle instruere mit eget stykke, så bedte Karina mig om at have en sketch, eller hvad hedder det, en grundidé klar til 2 dage efter, hvor vi skulle mødes igen. Og det synes jeg var ret udfordrende, fordi at når jeg skal lave ting på presset tid som en stil eller sådan noget, så har jeg rigtig, rigtig svært ved at komme i gang. Og det havde jeg også her, fordi jeg var sådan lidt fuck, selvom jeg havde det hele i hovedet, men den svære del var bare at få skrevet den ned. Okay. Så her den anden dag, der var du over i teatersalen sammen med de 3 havhekse og gå lidt rundt sammen med dem. Hvad handler det om? Det var for at få finpudset deres koreografi med, hvor de skal gå og synge og hvad de skal lave og sådan noget. Fordi at, så de ikke bare går frem og tilbage, men at der er noget bevægelse i, at de kommer lidt ud til publikum. Okay. Ja. Hvordan er det sådan at instruere nogen på hendes egen alder? Det er svært. Ja? Hvad kan være svært ved det? At man kan godt tænke den der, okay, det er mine klassekammerater, de gider ikke rigtig lytte på en eller anden måde. Og de har nemmere ved at vil svare igen, hvis man siger noget, end hvis det vil en lærer. Okay. Hvad har du lært af at skulle instruere? Man skal i hvert fald have et klart hoved med, hvad man har tænkt sig. Så folk de kan følge ens instrukser, som man tænker, det skal være. Okay. Hvad sker der, hvis man ikke er helt klar på? Nogle gange kan man jo godt lige glemme, hvad det er, man har besluttet. Så har folk svært ved at forstå, hvad man har tænkt sig at lave. De kan synes, det er mindre overskueligt, og de ved ikke sådan helt præcis, hvad de skal gøre. Og så prøver man det, og så prøver man det, og så bliver det ret forvirrende. Specielt hvis man ikke har særlig lang tid til det. Okay. Ja. Nå. Men nu skal du videre med det her. Ja. Hvad der skal ske her? Jamen, jeg skal have proppet en sidste kappe på. Fordi at hendes kjole er sådan lidt for nøgen i gåseøjne og for hvid. Så derfor har jeg prøvet sådan lidt anden farve på til hende. Okay. Men god arbejdslyst.